Kære Rasmus, hvad vil du tro en fullface hvad vil du tro en fullface plastikoperation vil koste? Og i ja, så går musikken i gang så. Skal du have en full face operation, så skal du punge ud med mange penge. Det kan koste alt fra 50 til 60, måske endda 75 af de store. Dem der havde en i gamle dage. Og ja, vi snakker tussebasser. Var det det? Ja. Yeah.